Jeg vil have vist dig, hvordan du gendyrker forsløg, som er en ret smart metode. Her er forsløg, der er brugt, det vil sige toppen er brugt, og resten er skåret af, og normalt så smider vi bare den her ud. Men det er faktisk synd. I stedet så kan vi gendyrke dem, og det viser de her hurtigt, hvordan du gør. Du skal bruge en krukke, eller en anden beholder. Her er det så lidt aflangt krukke, hvor jeg er kommet nogle læger noget ned i bunden. Og så er det simpelthen bare lige at fylde med jorden. Lige godt op her, så forsløgene har noget at vokse i. Og så tager vi forsløgene, og du kan se, hvordan jeg har skåret dem af her, men det kommer så faktisk ikke så nøje igen, men kom ikke alt for langt ned her. Der må gerne lige være det yderste af det grønne med her. Og så er det sådan set bare at stikke forsløgene ned i jorden. Hold lige lidt afstand imellem, så de har lidt at vokse af her. Og som du kan se, så er det faktisk ret nemt. Lige husk at vente med den rigtige vej med roden nedad. Sådan, det blev lige til 9 stykker i det her bundt. Og så sætter vi lige lidt jord rundt om her, og lige sørger for, at de står lidt jævnt fordelt her. Som sagt, husk at holde lidt plads imellem dem, men ellers er der faktisk ikke så mange krav til det. Så vi kan lige drysse lidt mere jord henover her, så vi lige får lidt ned om rødderne hernede. Sådan. Så er de sådan set ved at være klar. Og nu skal det have lidt vand, og så skal der gå et par uger, måske 3, så kan du klippe forsløgene af, og så bliver de ved med at gro på den måde. Det er faktisk meget smart.